Jeg kan godt lide natur- og anlægspleje, fordi vi passer naturen og laver godt ting for miljøet, som at fjerne plastik og slå græs og sørge for, at det hele er ordnet og pænt. Så jeg har valgt simpelthen natur, fordi jeg elsker naturen. Jeg synes, det er det mest fantastiske, der er på hele jorden. Det er, hvor smukt det er og hvor grønt det kan blive. På Madernæringen der laver vi mad hver dag til 30 mennesker, 40 mennesker. Vi laver alt fra store sandwicher til smørbrød, pulled pork, der har været i ovnen 10 timer, og god gammel dansk bøffer og lidt af det hele. På mit fagtema, der hedder AGU, vi laver dansk, matematik og engelsk. Det er kun en boglig linje, så vi har ikke noget med, hvor vi laver noget mad eller nogle af de andre ting, som de laver på nogle af de andre hold. Jeg valgte AGU, fordi jeg havde brug for noget mere bogligt, så jeg kunne blive klar til HF. Jeg kan godt lide at gøre rent, for jeg kan tage musik i ørerne og så bare være mig selv. Gå og hygge mig med det. Vi laver dansk matematik på det niveau, man nu er på, og så gør vi ellers bare rent. Jeg har valgt bolig og bygge, fordi jeg har altid vidst og ved, at jeg gerne vil lave noget med hænderne. På det her fagtema, det er hovedsageligt tømmerarbejde, hvor vi laver forskellige projekter til forskellige personer og sådan noget. Ved bygge og bolig, der kan jeg godt lide, at vi får lov at bruge vores hænder, og vi ligesom får lov at selv skal løse opgaverne. Det er ikke sådan, at Jørgen, som han hedder, det er ikke sådan, at han står og holder os i hånden, eller står og kigger os over skuldrene, når vi laver noget. Han sætter os i gang med en opgave, og så skal vi ligesom selv løse den. Vi kan alle sammen snakke sammen herinde, og det giver ligesom bare en god fornemmelse, ligesom at møde op og føle sig velkommen.